skete der? Peter Pan. Nej, ikke dig. Peter Pan i storbyen. Nej, det er mig, der bader nu. Ja. Peter var så lille æble, som der altid var meget nusteg. Måske. Men du lader en til stormarkedet Signe. Lad os først gå ind og stormarkedet Signe og finde nogle julegaver til. Han elskede gaver. Han ville også gerne finde en gave til hans ven. Der lå mange gaver. Den var tom. Han åbnede endnu en. De var alle sammen tomme. Pludselig styrende og løbende. Deroppe du ødelægger min udstilling. Men Peter vil ikke deroppe. Løb sin vej og bang op på rulletrappen. Hvor er manden med en julehat nu henne? Der er han. Pludselig bestyrende og løbende. Så bestyrende hælende. Hvor er manden med en julehat? Der er han. Han hæfter den julehat. Ud på gaden og rundt om hjørnet. Rundt om hjørnet. Brugte hans nu ven en anden butik? Nej. Nu tappen. Ja. Nej. Den dame, der drønnede ham. Der måske. Ja. Nej. Pludselig åbnede dørene. Befandt den julehat. Ja. Peter fulgte efter så hurtigt han kunne. Men det var for sent. Det er ikke dig. Nej. Så er det det. Nu er det dig. Sådan. Så er det dig. Der var ben over alt. Alt. Han var kravlemester og en dame, der satte op. Så tør vi op. Han fulgte hæfter ned ind i vasen. Det var hun, der tør. Hun råber. Der var fantastisk. Peter tog sin bog og en masse bygninger. Og en dame, der døde i vandet. Men han tog ikke øje for hans ven. Så det er din tur. Så går vi videre, sagde damen. Så er det meget til trumpendans. Det er mere. Hvad skal det? Er du helt træt nu? Hvad så? Det var bare. Hvad så? Er du færdig med at læse? Det skete, at